Den gamle hjemmebane i morgen. Ja. Er det specielt? Ja, det er altid specielt at møde sine gamle holdkammerater og komme derover og spille igen. Det er sjovt, fordi man kender de fleste, og det er på trods af, at der har været en del udskiftning i deres trup, siden jeg var der. Men det er altid sjovt at komme tilbage og hilse på dem, man kender. Det er på kunstgræs. Er det nogle specielle forberedelser i forhold til Mælde? Ja, det er klart. Som du siger, på kunstgræs, det betyder, at vi træner på kunstgræs op til den kamp for at forberede os på hvordan bolden går, og den går måske lidt hurtigere. De vander også banen inden kampen, og det skal vi selvfølgelig være klar på, at bolden går lidt hurtigere, end den gjorde i vores kamp mod Randers. Hvad er det forventet af kampen i morgen? Jamen, en svær kamp. Nordsjælland taber i Esbjerg, og ved, at de kommer ud med 120 timer, og på hjemmebane, de skal ud og bevise, at de er klar til det her forår, og det skal vi stå imod først og fremmest med en masse nærkampe og sidde tæt. Og derefter skal vi så prøve at sætte vores eget spil i form af omstillinger og dødbolde, og så selvfølgelig være mere boldbesiddende og dygtige i vores boldbesiddelse, så vi ikke kommer til at rende rundt efter dem i en hel kamp. Tak for at du vinder, og hold i lykke i morgen. Tak for det.